Medhjælperfest er temafest. Simon og jeg, vi har lagt en plan for, hvordan du bliver klar til western. Der er nogle kvinder, der skal hjælpe os med at blive sådan dressed og westernficeret. Er du klar? Piu, piu. Skide godt, vi gør det. En butik i Middelfart. Outback Boots hedder den. Og den er bare fyldt med alt, hvad jeg vil betegne som... Hvis du skal på en bar, hvor der er sådan en mekanisk rodeo-tyr, og du skal ud og score ham, der tykker skrå og er lidt lækker. Inden vi kommer derned, så har vi jo også lige en snak omkring noget andet, fordi der er jo ikke nogen fest uden en playliste. Den her, den tænker jeg, hvis man laver en playliste, så det her, det er nummeret, der ligesom... Hvis du godt kunne tænke dig at komme ud og møde en dejlig person og danse lidt med. Det er næsten sådan jodlagtigt. Ja. Jeg har taget et andet jodlenummer med også. Et ægte jodlenummer. Blue Yodeling, det er country, det er western det her. Fordi det er Dolly Parton, jeg har taget med. Og det der, hun holder dem så længe. Det er så western, Dolly. Hvem fik en lussing? Det er jo genialt, det her. Ja. Det nummer har jeg aldrig hørt med hende. Det er som om, at universet forsøger at fortælle os, at i dag er dagen, hvor vi bliver ægte cowboys. Og så ligger det her et eller andet sted. Det er... Prøv. Ja. Jeg tror bare, du skal gå ind. Ja, hej. Hej, Tine. Bella. Hej, Bella. Det er altså Bitten. Hej, Bitten. Simon. Outback Boots. Tusind tak, fordi vi måtte komme. Vil du ikke lige tage os med på rundtur? Jo. Og så måske lige prøve at fortælle lidt om, hvad er altså et godt western outfit? Altså, det kan være så lidt som et fedt bælte. Gerne med et stort bæltespænd, hvis man har det. Prøv lige sådan en lille skarp. Det kan jo være en stråhat. Det kan også være, at man er mere til filtagtigt. Filthatten. Det er meget standard western. Det kan godt være, Den ligger så bliver nok op ad lige bakke. oven på hovedet dernede. Ja. Se, den passer. Jeg ser jo med det samme et amerikansk flag. Yes. Jeg er så solgt. Vi har fortabt os fuldstændig i den her butik. Jeg prøver at hoppe ind, så vi ses. Altså, tjek lige. Gjorde den. Det er skide flot til dig. Det er Det ser så virkelig. sejt ud. Det er helt vildt. Er du westernficeret? Er det ikke det, vi kan Jeg synes, du konkludere? er så westernficeret. Klæd op mode. Hej hej. Hej. America. Ja. Jamen, det er nu. Det er det, vi skal. Det var det, kære venner. For nu, vi har været i Middelfart og besøgt de dejligste mennesker, som har hjulpet os med at blive westernficeret. Vi fik 3 gode tips, og det er, at hvis du skal satse på noget derhjemme med din udklædning, så er det hat, det er bælte, og det er støvlerne. Vi ses til medhjælperfesten 25. maj.